Det vi laver herude på Teknologisk Institut i min sektion for biomaterialer, det er at se på, hvordan vi kan udnytte restressourcer fra foder- og fødevareproduktionen for eksempel, både her i Danmark, men også i udlandet. De virksomheder, vi især henvender sig til, er jo netop dem, som gerne vil have en mere bæredygtig profil. Dem, som godt kan se, at der er muligheder i de restressourcer, de får i forbindelse med deres sædvanlige produktion. Noget af det, vi går ind og kigger på, er netop udnyttelsen af danske ressourcer, som for eksempel strandopskyl, hvor vi kan trække proteiner ud fra, og ser på, om det kunne bruges i nogle nye produkter inden for byggebranchen. Eller restressourcer fra en industriel produktion, hvor vi for eksempel kigger på citronskallerne, og hvordan man kan trække antioxidanter ud til nye produkter. De ting, vi udvinder fra vores råvarer, bliver anvendt inden for food og pharma, fødevarer og foder, samt selvfølgelig byggematerialer, som er en væsentlig del af det, vi arbejder med her på Teknologisk Institut. Når vi får de her restressourcer ind, så sidder de jo rigtig godt sammen. Det er jo en meget stabil struktur, man har. Og derfor så er det vores fornemmeste opgave at finde nogle processer og nogle metoder til at få det skilt ad, så vi kan få løsnet det op, og så vi kan få adskilt hver af de enkelte stoffer fra hinanden. Det, jeg arbejder med her, det er et restprodukt for ølproduktionen, og det, jeg er i gang med at se, det er, hvordan det interagerer med vandet. Her er et eksempel på, hvordan vi arbejder med tomater. Normalt er det jo ikke så fine tomater. Så er det tomater, som er sorteret fra, inden de kommer ud på markedet. Men dem kan vi så arbejde med i sådan en maskine som den her for eksempel, hvor vi kan neddele tomaterne til en tomatpuré nærmest. Men det gør så, at vi kan få adgang til proteiner og kostfiber og antioxidanter, som for eksempel lykopen, som giver den flotte røde farve. En af de helt store udfordringer, vi har, er jo netop med alt det kemi, vi ser i mange af de stoffer eller mange af de produkter, vi bruger i dag. Både i kosmetik og i maling, at der er mange ting der, som er farlige for os. Og det vil vi gerne se, om vi ikke kan være i stand til at finde nogle nye produkter, som kan afløse alt den her kemi. Grunden til, at vi har et pilotanlæg med forskellige maskiner her, som alle sammen er det mindste industristørrelse, det er jo, at man efterfølgende kan opskalere de resultater, vi får her. Og det betyder så, at man kan regne en økonomi på, om det nu kan betale sig at lave de her produkter med den prissætning, der nu er ude på markedet. Ud fra et samfundsmæssigt perspektiv mener vi helt klart, at det her det er løsningen i forhold til at udnytte de ressourcer, vi har tilgængeligt. At vi bruger både de primære ressourcer, men i lige så høj grad også restressourcerne på en optimal måde. Og optimalt set kan det jo vise sig at være den gode forretning, der ligger gemt i restressourcerne.